tager ikke noget video. Ej, det bliver god underholdning, det her. Satan. Så. Ja. Ved du godt. Så. Ja. Mm. Ja. Ja. Jeg kan ikke se. Hvor er du irriterende. Thomas, enten så er du opført nogle ordentligt, eller må... Jamen, jeg er ved at lave en video til nettet, sådan en, der hedder Gør det ikke selv. Det er sgu da den forkerte vej.